2.000 patienter får dagligt deres mad gennem et nyt fritvalgskoncept på de 10 sygehuse i Region Sjælland. Patienterne kan selv vælge deres mad og spisetidspunkt. Det stiller store krav til logistikken. Kernen i denne service er en ny logistikløsning fra Texys. Maden bliver produceret af centralkøkkenerne i Holbæk og Slagelse og distribueres ud til sygehusene. Køleskaben bliver genfyldt hver dag ved hjælp af Texys app-baseret bestillingssystem. Vores mission med logistikløsningen var at skabe først og fremmest en løsning, som var nem og simpel at anvende for vores forsyning, og samtidig også en løsning, som kunne være med til at effektivisere og optimere alle de arbejdsgange, som er en del af fritvalgsmenuen. Løsningen består af en app, der kører på en industriel smartphone. Via en overskuelig menu gennemgår medarbejderen behovet for genopfyldning, returvarer og foretager bestillinger på nye madvarer. Der er også et administrationsmodul, hvor køkkenerne modtager data om, hvad der skal produceres og distribueres ud til sygehusene. I køkkenet printes pakkesedlerne ud automatisk, så medarbejderne kan pakke varer, så snart de møder. Alt er registreret med stregkoder, og der kan hentes rapporter på bestemte lokationer, på tid forbrugt på de enkelte lokationsbesøg eller madspild på bestemte typer af produkter, så der kan arbejdes målrettet på at minimere madspild. Samarbejdet med Texys og nærmere betegnet Niels Ole, som har været projektleder, har været rigtig godt, meget positivt. Han har grebet en masse bold i samarbejde med os, og nok også flere, end man kan forvente af en leverandør. Efter vores idriftsættelse har der ikke været nedtid på vores system endnu. Og de små fejl, der har været, dem har vi sådan set fået rigtig god support på. Så det har vi været meget tilfredse med.